I want to ryge some fucking hash. Eller hvem Busso? Jeg vil også ryge noget hash. Hvad synes du, man siger det her? Vi skal bare hjem og drikke. Hvad siger jeg til dig, siger jeg? Vi skal bare hjem og drikke. De stiller så højt, at der er muligt, fordi de tror, vi folder. Jeg er min køber, og jeg er min home. Eller laver du? Ikke noget. Kan du ikke lige fortælle mig, hvad du laver? Jeg sidder og rykker min tissemand. Du kan det jo røre, ved mindre den sidder i dit ansigt. Jeg har der også hår på. Med dig. Au, hvor det en af der, det er vildt snyd og fælde. Altså, de der pingviner, de distraherer mig helt vildt. Tænder på dem. Nej, det er den der. Misha Roni. Nej, Lille Peter æderkop, kravle op ad en lodkrop. Det ligner lidt en dildo. Men okay? Ja, den robot. Jeg lover, jeg vil gerne sige, du spærser. Daniel, du er nemlig større spærser. Så kom regnen, og skyllede Peter ned. Vi skal have noget absint. Vi skal have absint! Jeg får ikke absint, når jeg er syg. Okay. Boing, boing. Kom for satan. Nu optager jeg sgu da. Okay. Så kom Sanders bamser og redde Peters krop. Jenny. Jenny. Ej, hold nu kæft, jeg sidder og kigger ind i en kave, og lige så kan du bare... What? Der var Bayern. Nej. Du siger det, jeg skal op af. Der er ikke. Hvorfor var der? Lille Peter æderkop, kravlede op ad en lodkrop.